Godmorgen, Niklas. Hej. Hvilken grøntsag jeg fik i går? Agurk. Hvad med dig? Har du været gymnastik? Det har jeg fuldt. Har du været på arbejde? Tror du, ja, du er fuld? Flere gange. Ja. Hvad med dig, Niklas? Hvad har du lavet lige her? Ja. Du ser et basketball. Ej, hvor skønt. Vi kigger der. Nej. Nej. Chicago Town. Det er rigtig ked af at høre. Ja. Helt klart, mand. Nå, lidt ned. Godmorgen. Sæt jer ned. Kære unge mennesker, vi skal være kulturonsdag, så vi skal have samfundsfag om et rigtig spændende emne, kvindernes rettigheder. Kvinderne er sgu da ikke rettigheder. Nej, det må man ikke sige. Det må man ikke gøre. Og gå ind på MeBook for løbet kvindernes rettigheder, og så lave kapitel 2, 3 og 4. Og jeg sætter timeren, I har en time til det som sædvanligt. Yes. Sæt i gang. Niklas? Ja. Du har brug for hjælp. Ja. Det er godt. Hallo, Niklas, du vil lige komme. Hvor var du i går? Jeg skal til lægen, så... Jeg har ikke fået nogen besked fra dine forældre. Yes! Det er godt, Frederik. Hvor er du dygtig. Hvor langt er du med? Se, jeg har lavet dem alle. Nej, Frederik. Ikke Gucci-trøjen. Så, unger, skal vi ikke bare sige, at vi er færdige nu? Nej! Let's go! Har vi fri? Du skal lige blive lidt længere, vel? Riley, yeah? Yes. What about Frederik? Yes. Yes, and Jan Boy. Of course. Yes, Egghead. Sure. Yeah, and the most beautiful name, surname, Jill Fass Rosenstam. Yeah. Today we're going to talk about doodling. What is doodling in Danish? Who's the doodling? How do you spell it? Cool. Ooh. Yes. S. E. Why are you all laughing? It means vagina. You have to write an essay about the differences and similarities about England and Denmark. Because you just have to realize that England is so much better than Denmark. Okay, du skal skrive en stil omkring ens and difference in Denmark og England. Okay, so we're gonna take a break for 10 minutes before Susanne is. Let's fucking go. Mats, you're not allowed to say the F word. Shut the fuck up, I don't give a fuck. I'm from Denmark, I can say the F word as much as I want. You're from England, you can't say shit, you don't have rights. We're Denmark, we land up to fucking free. Fuck you. I dag skal vi have de forskellige sfære, så I må godt finde jeres skæres bøger frem. Thank you.
så blande molekylerne, så det giver det her, og så bliver det så fotosyntesen. Projekter. Ja, det er ikke for det her til at virke, så jeg er bare test. Rengøring. Rengøring.